Velkommen til den her korte gennemgang af det nye Danmarks Arealinformation, hvor jeg vil give en generel præsentation af det nye system. Når man tilgår arealinformation her, så ser man det her kort i midten af billedet, og øverst heroppe i venstre hjørne, der er et søgefelt, som man kan bruge til at fremsøge det område, man er interesseret i. Her kan man søge på adresse, BFE-nummer eller matrikel. Og i venstre side her, der findes værktøjerne. Der er 4 forskellige, man kan vælge imellem. Den øverste her, den hedder udpeg i kort, og det er det samme som information i kort, altså hvor man kan klikke og få mere information. Så er der tegn område, udskriv og mål afstand. Som udgangspunkt, der har man altid aktiveret den her udpeg i kortet fra starten, så man kan se oplysninger om de ting, man klikker på i kortet. Nederst i venstre hjørne her, der ses et lille billede. Det kan man klikke på for hurtigt at få baggrundskortet til at skifte imellem skærmkort, som er vist nu, og ortofoto eller flyfoto. Og ved siden af det, der ser man målstokforholdet, og herovre i højre hjørne, der er zoom-knapperne, som man kan bruge til at zoome ind og ud i kortet. Og man kan også bruge sin mus til det ved at scrolle ind og ud. Så det er det samme. Øverst i højre hjørne, der ses lagvælgeren, og her styrer man, hvilke kortlag man vil have vist. Man kan klikke her på den lille pil for at folde den ud. Som standard, der er der altid tilføjet de her 4 administrative lag. Det er kommuneinddelinger og ejernavn og matrikelgrænser og veje. Klik på tilføj lag her nederst i lagvælgeren for at åbne databutikken, hvor man finder alle de kortlag, som bliver udstillet her hos Miljøportalen. På forsiden her, der ses de nyeste kortlag, som er fået til databutikken. Ved at klikke på alle lag, så kan man se samtlige datalag. Lige nu kan vi se, at der er 362 lag at vælge imellem, men det her antal det øges løbende i takt med, at der kommer flere og flere data ind i databutikken. Ved at klikke på filter, så kan man fremsøge lag ved hjælp af nogle filtre. Man kan filtrere på kategori eller på dataejer, og så kan man så sortere her på forskellige parametre. Her kunne jeg for eksempel vælge den her kategori, der hedder naturbeskyttelse, og så kan jeg se, at der er 99 resultater. De bliver vist hernede under de datasæt, som hører til den kategori. Jeg kan også vælge havmiljø, og der er så kun et enkelt datasæt, som hører til den her kategori. Man kan klikke på tilføj her, så bliver laget automatisk fået til lagvælgeren herude. Og man kan også klikke på titlen for at se mere omkring laget. Det er beskrivelse eller oplysning omkring dataejer eller et eksempelvisning her, som I kan se. Derudover så er der også den her stjerne. Nu har jeg allerede valgt den her som favorit, men ellers så kan man ved at klikke på den føje det her kortlag til sine favoritter, så man hurtigt kan finde det frem heroppe under favoritter næste gang man er inde i databutikken. Man kan også søge ved hjælp af fritekst heroppe i søgefeltet øverst til højre. Så der kunne jeg for eksempel søge på fredning. Og så kan I se resultaterne her, og få vist alle resultaterne ved at klikke nederst her. Og der er 12 resultater. Og så får man så de datasæt til, som man gerne vil have vist ud i sin lagvælger. Og når man har gjort det, så kan man lukke databutikken ved at klikke på krydset heroppe i højre hjørne. Ude i lagvælgeren, der kan man klikke på det her tandhjulsikon for at åbne indstillinger, og det er herinde, at jeg aktiverer visning af signaturforklaringen, og hvordan titlen skal vist, om jeg vil have vist det hele, eller om jeg vil have skåret den lidt af, så den ikke fylder så meget, og også om jeg vil have beskrivelsen inkluderet i min visning herude i lagvælgeren. Næste gang jeg kommer ind i arealinformation, så har lagvælgeren husket, hvilke data man har valgt, altså de her kortlag, så de vil som udgangspunkt allerede være tilføjet til lagvælgeren, så jeg skal ikke ind i databutikken hernede under tilføje lag næste gang jeg kommer ind. Men deaktiverer visning af lag ved at klikke på det her lille ikon her ud for lagtitlen. Så nu fjerner jeg for eksempel lige de her fredede bygninger. Nu vil jeg lige søge på en adresse, og det gør jeg ved at taste adressen ind heroppe i søgefeltet øverst i venstre hjørne.
Og I kan se, der kommer den med forslag. Så der skal man lige vælge det korrekte forslag her i den drop-down, som åbnes nedenunder feltet her til indtastning. Kan I se, så er der en lille knappenål, som viser, hvor adressen er, og så bliver der åbnet et panel herude i venstre side med lidt mere information omkring adressen. Det er for eksempel de her oplysninger om matrikel og ejendom og kommune, geometritype, og der er også link direkte over til jordforureningsattesten herfra. Så det er sådan en basisoplysning omkring den søgte adresse, der bliver vist her. Jeg kan også klikke i kortet. Et sted, nu klikker jeg lige på det her objekt, jeg kan se her, og så kommer der så en række forslag op her, fordi jeg har så ramt flere forskellige datalag med mit klik her. Så nu er det det her lag, der hedder fredede områder, jeg gerne vil se mere om, altså det her blåskriverede objekt. Og ved at vælge det, så er det så oplysninger vedrørende det objekt, jeg ser herude i venstre panelet. Så det er en arealfredning, kan vi se. Og ved så at klikke herover på attributter, så kan jeg se de data, som er knyttet til det her objekt, jeg har valgt. Det var en kort introduktion til det nye arealinformation, som vi håber, at I vil få glæde af. Og hvis I har spørgsmål eller brug for hjælp eller vejledning, så må I ikke tøve med at kontakte vores support. Tak fordi I så med.